Hej, det jeg har her, det er, jeg har noget, der hedder, normalt vil jeg bruge roekerner, rye grains, men det kunne jeg ikke få, så jeg har fået mere eller mindre det samme, men det er i mindre stykker. Det hedder kiblets, rye kiblets, her på New Zealand. Jeg ved ikke, om det hedder det samme i Canada, men fremgangsmåden er det samme. Det jeg har gjort her, jeg vil bage to store rugbrød. Jeg tager så, der er omkring 90 gram, jeg tror der er 90 gram rye kiblets her. Det vil jeg så putte ind i ovnen på 180 grader, og det vil jeg have inde i cirka 10 minutter, tror jeg det er. Og så vil jeg lige tage det ud og lige køre gaflen igennem igen, og så 5 minutter mere. Ovnen er nu på 180 grader, så det er tid til den her. Den skal ind i ovnen. Og der stiller jeg den som sagt i cirka 10 minutter, og så vender jeg den lige en enkelt gang, og så får den 5 minutter mere. Det har nu været inde i 10 minutter. Så kører jeg simpelthen lige gaflen igennem. Lige for at ryste dem lidt, så man er sikker på, at de får lidt over det hele. Og så stikker det ind i ovnen igen i 5 minutter. I mellemtiden har jeg taget en skål og fyldt med 750 ml vand. Og der vil jeg så putte rugekernerne, eller kibbles som de hedder. Det vil jeg putte i der. Og så vil jeg lade det stå og trække i, ja, jo længere jo bedre næsten. I hvert fald nok 12 timer. Jeg har nu taget det ud af ovnen, og nu skal det herop i den her. Sådan der. Så er det hældt over i. Så er det simpelthen bare med lige at røre rundt lidt. Lige så man er sikker på, at kernerne de er inde i vandet. Og jamen, så dækker jeg det simpelthen bare til med noget sølvpapir. Og ja, giver det i hvert fald 12 timer minimum. Du vil se, at farven på vandet skifter også på et tidspunkt. Selvfølgelig ikke endnu, fordi jeg har først lige smidt det i. Her har jeg så en skål med 635 gram rye flour, eller rugmel. Jeg har brugt den her organic rye flour. Og så tilsætter jeg simpelthen 200 gram normalt mel. Ganske normalt mel her. Og så tager jeg 150 gram af det vi kalder for linseed. Det hedder også flaxseed. Her. Og så tager jeg til sidst 200 gram sunflower seeds, solsikkekerner. I her. Så der. Og jeg skal lige en ting mere, jeg skal huske. 30 gram salt. Og det kører jeg simpelthen bare lige rundt med lige at blande lidt sammen. Nu har jeg så blandet det hele sammen. Så mangler vi bare noget væske. Du kan se vandet med de 625 gram og med rugekernerne. Du kan se, vandet har fået en mere gullig farve, og man kan virkelig dufte det op. Det skal simpelthen bare hernede i. Jeg tilsætter lidt af gangen, blander det i og tilsætter noget mere. Så nu er det hele ældet rigtig godt sammen. Jeg har brugt alt vandet og rugekernerne, og det hele blandet sammen, så det er en god, dejlig, våd konsistens. Så mangler vi bare én ting. Starteren. Som du kan se, ser min starter rigtig fornuftig ud. Den er bare helt perfekt. En måde at finde ud af på, at min starter den er klar, det er ved at tage et lille stykke af starteren med en teske, og så simpelthen i et glas vand. Og hvis starteren flyder, så betyder det generelt, at så er den klar. Man kan se, den er rigtig luftig. Så der tager jeg simpelthen cirka 250-300 gram af det her, og det ryger jeg i her, og så ælter jeg det sammen med det også. Her er starteren oveni. Det skal simpelthen bare æltes sammen igen, ligesom før. Så er blandingen klar, og det skal simpelthen bare i de form her. Der er nok til 2 brød her. Dem jeg har her, højden på det, det er cirka 11 cm høje, altså det er cirka 12 cm brede, og længden, skal lige tjekke igen, er knap 21 cm, 12 og så 11 høje.
Det jeg gør, inden jeg smider dejen heri, det er, at jeg simpelthen lige sørger for, at der er smør hele vejen omkring indenfor, så det ikke sætter fast, når det har været i ovnen. Så nu begge brødforme, de har simpelthen fået smør indvendigt. Så er det bare med at få det her delt i 2 lige portioner. Det næste, der skal gøres, det er så, at det simpelthen skal flades ud, så det ligesom er et brød. Og der plejer jeg normalt at fugte sådan en her, og så simpelthen bare presse det sammen. Det er faktisk ret let, når man har fugtet det. Simpelthen bare ligesom sørge for, at det er rimelig jævnt over det hele. Så er de næsten klar til at stå i hæve. Der mangler bare én ting. Sesamfrø. Så det aller sidste jeg gør, inden det hæver, det aller sidste, for nu er sesamfrøene på, der gør jeg lige sådan her, så jeg lige presser frøene ned, så de sidder lidt bedre fast. Og det gør jeg bare over det hele. Sådan der, også på det andet brød. Så nu er brødet faktisk klar til at i ovnen. Det jeg lige gør først, det er, så prikker jeg det lige, cirka sådan 1 centimeter ind. Bare lige nogle steder. Bum. Det er mere, så bør man undgå, at der kommer ligesom nogle store sprækker i brødet. Så. Og nu er det klar til at ryge i en kold ovn. Hvor jeg simpelthen bare lader det hæve. Og det kommer så an på, hvor varmt det er, altså hvor varm temperaturen er udenfor. Det er sommer her på New Zealand nu, så det skulle gerne være klar i morgen tidlig. Men der kan nogle gange gå endnu længere tid. Det du gerne vil have, det er, at brødet det skal gerne nå cirka herop til, så det måske har hævet til cirka 75% af hvad det er nu. Så ved du nemlig, det er klar. Så hvis du bor et sted, hvor der er koldt, så find et varmt sted, f.eks. et lunt sted inde i huset, og så lad det stå der og hæve. Brødet har nu stået over natten og hævet. Nu bliver det spændende at se, hvordan det ser ud. Sådan. Så er det simpelthen klar til at blive bagt det her. Så det jeg gør, det er, at jeg stiller det i en varm ovn. Jeg varmer lige ovnen op i... Der er 2 ting, du kan gøre. Det jeg gør, det er enten så lader jeg simpelthen bare brødene blive, og stiller den på 200 grader. Og så bager jeg i 1 time og 5 minutter. Ellers så kan jeg bare tage brødene ud, varme ovnen op, så den er på 200 grader, og så stille brødene i, og så lade dem stå det i 1 time, og så bør brødene være klar. Så er brødet taget ud af ovnen, og det ser jo fornemt ud, så nu vil jeg lige tage dem ud af deres form. Så er brødene klar. De er stadigvæk bare et varme, men de har en dejlig sprød skorpe også. Så jeg ser, hvordan det smager dejligt. Sådan ser et dejligt godt rugbrød ud.